Bornholm er i dag bedst kendt som turistmål. Strandene, rundkirkerne, de små byer, hvor man kan få en rød sild på havnen, og Hammershus slotsruin. På Hammerknuden findes mange eksempler på Bornholms tidligere industrier, der byggede på udvinding af råstoffer fra undergrunden. Hammerhavnen med udskibning af granit fra brudene, Moseløkkens granitbrud, der i dag huser Granitmuseet, og Hammerbrudet med Opalsøen her til venstre. De klassiske arbejderboliger, hvor de svenske gæstearbejdere boede, ligger her side om side fra Allinge op til Stenbrudet. Undergrunden byder også på ler, der var udgangspunktet for blandt andet Hjorts terracottafabrik i Rønne. Og kaolin, der kun findes et sted i Danmark, på Bornholm. Det har fremragende keramiske egenskaber og giver råstof til Bornholms største industri, Hasle Klinker. Kaolin opstår, når klippestykker pulveriseres nede i jorden. På Hasle Klinker producerede man rør, klinker og ildfaste sten, og i 60'erne nåede man op på 900 ansatte. I dag er de gamle industrier lukkede, og bornholmerne må finde nye måder at tjene penge på turisterne. Baggrunden var, at Bornholm var et udkantområde, hvor det gik rigtig svært. Så havde vi nogle gode landbrugere, som lavede masser af gode råvarer, og vi havde tidligere en fiskeindustri. Så ville vi godt hjælpe landbruget lidt i gang. For i stedet for bare at lave en hel masse grise og noget godt korn, og så sende det over og få nogle andre til at forarbejde det, så skaber man en stor værditilvækst ved at lave det på selve stedet. I den tankegang, så vil vi godt sætte fokus på småproducenterne, den ærlige producent. Det, der gør det interessant med regional madkultur, det er, at man kan sige, sådan smager det her. At det ikke er vigtigt, om vi er verdensmestre. Det er vigtigt at kunne sige, sådan smager Bornholm. Bornholm er blevet det sted i Danmark, som man snakker om, når man taler om småproducenter, der bruger lokale råvarer. Vin, whisky, rapsolie, karameller, sennep, kiks, blåskimmelost, is, fiskeprodukter, bornholmerhane, øl. Der er virkelig et meget, meget stort udvalg. Har du lyst til at smage? Ja, det var min hensigt at købe noget. Nå, vil du ovenkøbet købe noget? Jamen, så skal du have lov at smage. Værsgo. Vi har alle muligheder for at udnytte synergien imellem virksomhederne. Men vi har også en kort sæson. Man skal altså passe på med ikke at give tingene væk, fordi lige pludselig så er der ikke flere mennesker. Så er det fuldstændig ligegyldigt, hvad man i øvrigt laver af sjove ting. De kommer ikke. Vi prøver jo med markedsføring og sådan noget. Ja, du ser så nysgerrig ud. Frisk jobbet.